Velkommen tilbage om sporten. Her i den første udsendelse, der er vi taget afsted til Tinglev. Og vi skal bruge dem her. Vi slår hårdt og til kamp. Bare roligt, det er ikke personer, der går ud over. Men derimod, sådan en her. Det hedder en fagsbarl, og spillet minder lidt om volleyball. Men det er ikke helt det samme. Men vi har allieret os med nogen, som kan fortælle lidt mere om sporten og forklare, hvad det går ud på. Velkommen tilbage om sporten. Tore, du kan jo gøre os lidt klogere på fagsport, og derfor så har vi lige sat dig i stævne her. Kan du fortælle lidt om oprindelsen af fagsbarl? Ja, fagsbarl det er en tysk sport, og det er noget, man har dyrket i det tyske mindretal i mange år. Og så har det faktisk været sådan, at det er uddødet lidt, og så var der nogen, der synes, det var en god idé at starte det op igen. Og det var så en del af, og det er lidt også derfor, vi overhovedet har det igen. I mindretal, og det er sådan, at der er rigtig mange med tysk oprindelse, der spiller det i verden, men der er rigtig mange andre, der har taget det til sig. Så man spiller det også i New Zealand og Japan og USA og Sydamerika. Tore, du er jo også holdkaptajn her på holdet og det. Hvad er en holdkaptajns opgaver i forhold til det her? Ja, men det er lidt nogle gamle former at hilse på hinanden på i den sport. Det gjorde man sådan i gamle dage i mange sportsgrene. Det gør man i fagspil. Det hedder sportgrus på tysk. Og det er jo anføreren, der gør det. Og så har du en særlig rolle i forhold til, at du må tale til dommeren. Det ser vi jo i fodboldverden nu. Og så er det normale, at man vælger jo altid en inden for teamet, for at han måske kan. Det er jo ikke altid nødvendigvis den bedste spiller, men det er ofte en spiller, der får meget spilletid, og som har vist indflydelse på holdet, og måske og lige kan løfte holdet lidt, når det ikke går så godt. Fagsbarl, kan du fortælle lidt om spillet og den måde, det foregår på? Hvordan er reglerne og sådan nogle ting? Hvad kan man sammenligne det med? Ja, der er mange, der sammenligner det med volleyball, men rent historisk så er fagsbarl åbenbart ældre end volleyball. Men det er jo det, der er langt mere kendt i dag. Men man skal forestille, at alle danskere kender håndbold, og det er lige så, altså, hvis man spiller indenfor, så er det så lige så stort som håndboldbanen. Udenfor så er det 5 meter længere i hver ende, og så er der en line, altså et bånd på dansk, hvor det er 2 meter højt ved herrene og 91 ved kvinderne. Og så saver man 3 meter fra linjen, og så må bolden røre jorden 1 gang. Du må tage den direkte. Man må kun spille med knyttet næve, og så skal man ramme bolden herfra. Hvis jeg rammer på skulderen og bryst, så er det fejl. Og noget særligt i sportsgren er, at hvis man laver en fejl, så indrømmer man det selv. Så siger man lidt som en hov, den rørte sgu jorden 2 gange, eller den rørte sgu kroppen, eller lignende. Det tror jeg ikke mange fodboldspillere kunne finde på. Så det er lidt en gentleman sport. Det kan man sige. Det er måske heller ikke alle spillere, der er lige gode til at overholde det, men det synes man egentlig, man skal gøre. Og jeg tror, jeg bliver ofte skal jeg forklare, hvad er det her for noget? Der er mange kammerater, eller nogen, man lige møder et eller andet sted. Hvad er det her for noget? Så jeg plejer at se en YouTube-video eller lignende, for det giver langt mere mening for mennesker for at se det. Man har 3 berøringer, og hvis jeg har rørt bolden 1 gang, så er det ikke som i volleyball. Der er en anden, der må røre den, og så må jeg røre den igen. Det må man ikke. Har man rørt den 1 gang, så er man sådan ude for, for den del. Altså, hvis den så kommer tilbage igen, må man selvfølgelig røre den igen. Så det er jo også, må det jo være noget strategi, der skal ind over for at få det der til at fungere, for du skal i løbet af 3 skud have den over på den anden side af nettet. Ja, nemlig, og det handler egentlig ikke kun om at få den over. Det vil være lidt for nemt. Man skal selvfølgelig presse modstanderen så meget som muligt. Hvis det foregår godt, så er typisk det første berøring, det er en forsvarsbold, hvor det handler om at få fat i bolden. Det er meget afgørende for spillet. Er der ro på, kan du få den ind i midten, og så den næste bold i en optimal verden, så bliver den stillet til, at angriberen kan smash bold så hårdt som muligt, eller så vanskeligt som muligt for modstanderen, for at de ikke får fat i den. Men det kan også være nogle gange give mening og allerede slå på anden gang. Men som regel, så spiller man 3 berøringer. Turen til Chile, hvordan bliver den finansieret? Er det noget, som klubben betaler, eller er det noget, de selv skal betale? Til dels. Altså, klubben giver selvfølgelig et tilskud. Nu er vi ikke sådan, at vi bare har et hav af penge at gøre med. Så der er faktisk en egen betaling på, og så er der også sponsorer, som vi selvfølgelig er meget glade for, at de vil støtte. Og det her projekt, og give det her unge en ikke kun en fantastisk oplevelse, men vores mål er selvfølgelig at nå så langt sportsligt, som vi kan.
Men vi må indse, at vi er en lille fagspilnation i Danmark, så vi ved godt, at de store lande de har langt flere muligheder, og dermed er kvaliteten også langt bedre. Ja. Det bringer mig videre til det næste spørgsmål. Du sidder jo også i bestyrelsen i forbindelse med fagsball. Og hvordan og hvorledes prøver I at udbrede kendskabet til fagsball hernede i Sønderjylland? Jamen det gør vi jo blandt andet med arrangementer. Vi har afholdt U18 EM i hallen for første gang, at der var noget i hallen. Så har vi afholdt noget i området, der hedder Junior Europapokal. Der var over 1000 unge mennesker, der kom. Det er sådan et Champions League for unge, kan man kalde det. Hvor alle de bedste U14 og U18 klubspillere fra Europa kom til området. Og så afholder vi også EM for eksempel. Det er sådan med events, hvad vi gør. Men så gør vi en masse andre ting for at være mere synligt i TV. Blandt andet det her, det er jo vigtigt, hvordan får vi flest mulige spillere til at kunne lide en sportsgren, som man ikke rigtig kender, og familien spørger ind til, hvad er det for noget. Og det er en ulempe, at man altid skal køre langt, for der ikke er så mange jo. Så det er jo noget, vi kæmper med. Men man får lidt nogle andre oplevelser, end hvis man bare spiller fodbold eller håndbold, som jo er mere sædvanligt i Danmark. Mm. Fagsball, dyrkes det andre steder i Danmark, eller er det primært kun hernede i Sønderjylland, at det egentlig har? Nej, det er primært i Sønderjylland. Det er nogle gange, så har vi nogle sjove københavnere lidt, der godt kunne lige tænke sig lige at starte projekt op eller lignende, men det er primært hernede, ja. Martin, du er U18-træner her ved Team Nordschleswiger. Fagsball, hvordan føler du, at vilkårene for at kunne træne det her i Tinglev, de er? Og hvordan i forhold til at konkurrere med dem i udlandet? Jamen, faciliteten her i Tinglev, de er optimale. Vi har været forskellige steder i Tyskland, i nogle af de bedste klubber i Tyskland. Og de er... de er med til det her. Vi har en bane, en god bane, som vi plejer, og som vi prøver at gøre bedre og bedre. Og det er sådan set det afgørende for at have et godt træning, det er at have en god bane. Vi har nogle rigtige ildsjæle i klubben, som søger penge til forskellige faciliteter omkring vores træningsanlæg. Så hvad der angår rene faciliteter til vores sport her i Tinglev, der er vi rigtig godt med. Hvor ofte træner I fagsball? Jamen, fagsball, det træner vi to gange om ugen, når vi skal op til nogle slutrunder. Og så det vil sige, nogle måneder op til. Og når vi skal ind i hallen her, så skruer vi lidt ned for det, fordi det er så tidskrævende om sommeren. For vi har mange ture til Berlin, weekendture, og vi har nogle slutrunder, vi skal til, som er meget tidskrævende for familier og for kærester og børn. Og derved har vi så valgt, at vi skruer lidt ned for blusset, også på niveauet. Er vi en række længere nede indenfor i hallen, der spiller vi kun i Schleswig-Holstein. Uden der spiller vi jo helt til med Berlin og Østtyskland. Indendørs en gang om ugen, og udendørs to gange. Og hvis det er rigtigt, skal spids til, så går vi os op til nogle weekendtræninger. Men det er lidt sæsonbetonet, også i forhold til, at I skal spille kamp og skal ud og deltage i nogle stævner eller ja, turneringer. Ja, helt bestemt. Og det er jo den der motivation, at vi ved, okay, der er nogle sponsorer, der putter penge i det her. Og der har vi også en holdning til det, at dem vil vi også gerne kunne repræsentere. Så vi vil gerne drive det som mere bare en lille forening. Vi vil gerne ud og præsentere sporten. Og vi vil også gerne præsentere Danmark, men også over hele her Sønderjylland og det tyske mindretal. Så derfor lægger vi også noget i det. Og også være så dygtige, som vi kan være, når vi skal ned og repræsentere vores område. Hvis nu gerne vil gå til fagsball og gerne vil dyrke sporten, er det altid her i Tinglev, det foregår? Ja, samlet er altid i Tinglev. Så har vi, skaber vi lidt lokalt, det er mest for unge. Men vi siger altid, når vi spiller for den lokale klub, når vi er her i Danmark. Og når vi tager til Tyskland, så spiller vi for Team Nordschleswig. Hvordan får I nye medlemmer til klubben? Er det folk, der kommer helt af sig selv, eller er det mund-til-mund-metoden? Eller... Ja, både og. Det er mund-til-mund, men det er også... nogen er næsten af sig selv, og så er der andre gange, hvor vi afholder nogle stævner, hvor der er nogen, der bliver interesseret i det, eller vi arbejder sammen med nogle skoler, og så laver vi et projekt med skolen og prøver at få dem til,
til det, og vi har jo også nogle, altså i jugendforbandet, som er vores forbund, som jeg så leder til dagligt, der har vi også nogle sportslærer ansat, som Hans Martin for eksempel, som også rejser rundt på skolerne og i de lokale sportsklubber, for ikke kun til fagspil, men også til andre sportsgrene, for at få nogle af de unge mennesker med. Det er jo klart, at vores fokus er på de unge. Dem, der spiller fagspil her, skal de betale noget for at træne? Ja, altså vi kører det her på et almindeligt klubregi, så der er et almindeligt kontingent. Og så er der jo en ekstra egenbetaling til de forskellige slutrunder. Specielt den her ekstra, den lange tur til Chile i år ved de små, eller ved de unge, er jo ekstraordinært dyrt. Bare rent skær flybilletter. Så det kræver en ekstra egenbetaling, men ellers er de almindelige kontingenter, spillere betaler. Hvordan er det med sponsor? Er der nogen, der sponsorerer jer? Ja, og her på samme måde igen, driver vi det som en forening, som alle andre. Vi er ude og snakke med håndværkere, vi er ude og snakke med forskellige butikker, men så har vi selvfølgelig også et netværk inden for det tyske mindretal, som bakker stærkt op omkring den her sport. Hvor meget tid bruger du på at forberede dig til, når I skal ud på turneringer og sådan noget, i forhold til at stille op med det bedste hold og også skabe de bedste resultater derude? Ja. Altså det vi gør er jo, at træneren han sætter nogle rammer for, hvornår der er træningstider. Og derudover er det, fordi det er et fritidsaktivitet, så er det op til den enkelte. Der er blevet lavet nogle gode råd, men vi har heldigvis også en kultur, som gør, at at de, som skal afsted, ikke sørger for at komme i dårlig form. Det vil sige, der er jo der er lidt uskrevne regler der, at man passer også sin individuelle træning ved siden af. Og så er vi jo oppe på 2-3 ugentlige træninger, rent boldmæssigt, og så forhåbentlig, kan jeg ikke sige for alle, men forhåbentlig tager man også en 2-3 ekstra træninger, hvor man laver noget fysisk. Nu siger du individuel træning, altså det er noget træning, man laver selv. Og hvad går det så ud på? Jamen det er jo for eksempel at have til angriberne, det er jo for eksempel at holde sig stærk omkring skuldrene, så det vil sige noget styrketræning. Det er noget benarbejde, det kræver rigtig meget ben her på banen at kunne bevæge sig, lave tyngdepunkt. Så det er generelt er det fysisk træning i form for styrketræning, men helt bestemt også i form for noget konditionel træning. Hvordan er din opfattelse af, hvor meget I træner i forhold til, hvordan man træner det i udlandet? Her tænker jeg lidt på, dyrker vi det på eliteplan her i Tinglev? Nej, jeg tænker ikke med to gange om ugen, at vi kan snakke elite. Jeg tænker ikke, at vi kan snakke elite, når man har fuldtidsarbejde ved siden af. Det er et hobby. Og en hobby, den kan du drive med, at du kan træne hver dag. Altså, jeg tænker folk inden for atletik eller andre idrætsgrene, som skal træne hver dag, og måske skal træne om morgenen, men stadigvæk er rigtig, rigtig lavt lønnet, hvis overhovedet lønnet, så er det her det er absolut en hobby. Og det er med ikke sagt, at man ikke kan yde mere end det. Og det er så det, vi prøver ved at lægge nogle weekender ind, når vi skal til, at når det snæver ind på sæsonen. Fagspejl her i Tinglev og det er Nordschleswiger Mannschaft, og I har jo lidt succes, kan man sige, med det her fagspejl. Det er noget med, at I skal afsted til noget i udlandet. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, det skal vi nemlig. Vi skal, altså, det er til i udlandet, for ellers skal vi jo selv holde det, for at det ikke bliver udlandet, når det er VM og EM og så videre. Og det er nogle af de drenge, der også spiller i baggrunden, det er nogen, der skal til VM i Chile. Det er så U18-VM. Vi har været til her EM i Schweiz i år, og der er masser af stævner og så videre. Og så afholder vi selv EM for her i 26 i Tønder. Ja, der er lidt tid at rende på endnu, kan man sige. Ja, nemlig. Men I glæder jer, går jeg ud fra? Ja, selvfølgelig gør vi det. Det er selvfølgelig også en masse arbejde. Det er noget, jeg arbejder med til dagligt. Men vi har da prøvet at søge det for at gennemføre det, så det glæder vi os til. I skal jo snart afsted til Chile, kan jeg forstå på Tore, jeg lige har snakket med. Og hvordan er jeres forhåbninger til resultaterne og den kamp, der skal foregå derovre? Jamen, vi tager de her ture som så ofte som en stor oplevelse. Altså, vi tager afsted som Danmark, og ikke som Team Nordschleswig.
Selvom det er de samme drenge i sidste ende, men vi repræsenterer Danmark derovre. Det er en kæmpe oplevelse for de her drenge at komme til Sydamerika. Normalt har vi rigtig mange slutrunder i Tyskland, Østrig, Schweiz. Så nu har vi endelig en mulighed for at komme rigtig langt væk. Så vores forventninger til det er også er rent sportsligt, at vi vil spille med. Vi vil prøve at se, om vi ikke kan gå op og drille nogen. Men vi er godt klar over, at vi kommer til at ligge i den tunge ende, rent placeringsmæssigt. Hvad er det bedste resultat, som Team Nordschleswig har opnået? Og som klub er det jo det, at vi er blevet en næstbedste række i 2. Bundesliga, altså 2. Bundesliga i Tyskland. Blev vi nummer 3, tror jeg, det ene år, hvilket er et rigtig flot resultat for os. Og var lige ved at komme op til at skulle spille med om oprykningskampene til den bedste række i Tyskland. Som holdet Danmark var vi til verdensmesterskab sidste år nede i Mannheim, hvor vi blev 8. Og det var et flot resultat i forhold til VM forinden, hvor vi blev nummer 12, så vidt jeg husker. Og det betyder nu, at vi ligger blandt de 8 bedste lande i verden, og det er vi meget tilfreds med, og det er en plads, vi vil kæmpe for at holde. Det bliver ikke nemt, men det er noget, vi vil herfra vil arbejde videre og se, om vi kan komme komme på en 7. 6. plads måske på et tidspunkt. Ren nysgerrighed. Hvor mange tilskuere er der til sådan en VM-kamp derude? Det er alt afhængigt af, hvilket land det foregår. Nu er Tyskland et meget tilskuerstærkt land. Og der havde de i weekenden, eller i de afgørende placeringskampe, der mener de var oppe på en 8-9.000 inde i en lukket arena, hvor de havde lagt græs ud. Og det er jo en helt særlig oplevelse for sporten, for du kan også tage til kampe med klubben, hvor du møder bedstemor og bedstefar, og måske en, der griller pølser. Men til slutrunderne til VM og sådan noget, der sørger man egentlig for, at vi ligger omkring de fra 2.000 op efter. Ja. Har I spillet turnering herhjemme i Danmark, altså i Sønderjylland, og hvordan har det antal tilskuere så været der, tænker jeg? Jamen altså, vi har haft almindelige puljekampe i vores anden bundesliga her i Tinglev også. Og der har vi lagt om, der har ikke været betydeligt mange, måske 50. Men vi har jo et her-EM i Tønder i 2026, som vi afholder i Bankparken. Og der håber vi, at vi kan få et par tusind tilskuere ind. Hvad er de typiske skader ved Favsball? Ja, typisk er nok skaderne. Altså det er egentlig meget sjældent, at du har skader. Du har skaderne hos angriberne, ligesom du har ved andre sportsgrene, hvor du skal slå eller kaste med en bold. Du har skuldre, der slider op. Du får ikke en tacklinger i din arm, som gør, at du, eller andet, du, skal få et eller andet, du river et eller andet. Men du får også noget slitage i din krop. Ellers er det måske nogle retningsskifte hos spillerne, som gør, at nogle ankler eller nogle knæ kan påvirkes. Men generelt er det også et salgspointe for os over for forældrene, når vi skal reklamere for sporten, at skadesrisikoet er meget lavt. Søren, du har dyrket fagspal. Hvor mange år har du gjort det efterhånden? Jamen, jeg startede for 2 år siden om sommeren. Hvor blev den art af nogle klassekammerater til et fagspil sommerkamp og Knivsbjerg. Ja, så blev jeg bitter. Ja, siden der har jeg bare spillet fagspil. Tager det noget tid at vende sig til, at man får de her bolde på armene? Ja, du skal lige 2-3 træninger, og så er dit arm lige så godt vende sig til det. Og så gør det ikke så ondt mere, som det gjorde første gang. Niklas, hvor mange år har du gået til Favsborg? Det må være 5 år nu. Ja. Jeg startede med det i 5. klasse, hvor Martin han kom til træning. Eller han tilbød det første gang, dengang på Padborg skole endnu. Er det lige så sjovt at træne i dag, som det var for 5 år siden? Ja, det er det. Ja. Det blev også meget mere med træning. Dengang havde jeg det 1 gang om ugen, nu havde jeg det indtil kort før. 3 gange om ugen. Så det blev meget mere, men det er stadig sjovt. Hvem fik dig introduceret til sporten her? Det er Hans Martin. Han, ja, som jeg sagde, han
viste det til os en dag i skole, der tilbød han det. Og så blev jeg ved. Hvordan med skader og det? Er det noget, du har fået i de der 5 år, du har trænet fagspark? Skader? Ja. Som min knæ har lidt, ja. Det kan man også se. Jeg fik betændelse i en sen i knæet. Men de her knæbandager, de hjælper meget. Hvordan er overledes er, hvad skal man sige, kammeratskabet og stemningen på holdet? Vil du give et bud på det? Jamen det vil jeg vurdere det som meget stærkt. Jeg synes, jeg bruger meget tid også i min fritid på mine holdkammerater, og vi har et meget lavt hierarki og fungerer egentlig rigtig godt også i fritiden. Der er så mange af os, som også krydser hinanden arbejdsmæssigt, så vi har mange berøringsoverflader både privat og på vores arbejde. Hvad gør I for at udbrede kendskabet til fagspral? Ja, men lige nu ligger det nogle ting på tegnebrættet i forhold til os til forhold til 26, som vi gerne vil bruge utrolig meget som reklamesøjle for sporten. Og det betyder jo, at vi skal lave rigtig meget grundarbejde inden EM, som så skal kulminere i EM. Og det betyder jo, at vi skal ud på skoler, vi skal have aktiveret børn, men vi skal også sikre os, at vi har spil af trænere til eventuel interesse, der skulle opstå efter et EM. Så lige nu er det, at vi arbejder hen på en masterplan, hvad det hedder, EM 26. Hvor ofte træner du? Ja, vi træner en gang i ugen med U16, og så nu er jeg rykket op til herreland, eller herretræning, hvor der træner vi så tirsdag og torsdag. Hvad er det bedste ved at dyrke fagsport? Ja, det bedste det er for det første at dyrke noget sport, fordi jeg elsker sport. Og man har et fantastisk godt selskab, lige her i hvert fald. Og det har i hvert fald det har bidt mig rigtig meget, og det er derfor, jeg er blevet ved med det. Hvad var det sværeste, da du startede til fagsport? Hvad var det sværeste at vende sig til? Det sværeste var nok at lære teknikken at kende. Og hvilken position man egentlig skal stå på. Men det vender man sig rigtig hurtigt til. Er der en bestemt strategi til, når du skal spille fagsport? Er der en bestemt sted, man skal stå på banen og sådan noget? Jeg står enten i midten eller ude i højre hjørne. Ja. Ved U16, der spiller jeg i midten, og ved herrerne, der spiller jeg ude i højre hjørne. Fordi det er der, hvor jeg er bedst, og kan bedst lige at stå. Ja, inden vi startede interviewet her, så snakkede vi også om, at der er lidt forskel, hvor I placerer jer på banen i forhold til, hvornår på sæsonen, at I ja. Spiller. Kan du fortælle lidt om det? Ja, når det er sommer, så plejer vi altid at spille helt ned bag. Alle defenderne, de står alle sammen nede på baglinjen. Men når det er vådt, for eksempel lige nu, der spiller vi så X, fordi alle dem nede bagved, de kan sagtens hente alle bolde. Og så har midtermanden, han skal ikke rende så langt, ligesom når det er sommer. Så det har simpelthen noget at gøre med underlaget af vådt, eller om det er tørt? Ja. Hvad er det sværeste at mestre i den her sportsgren, fagspral? Det sværeste at mestre, det er nok at slå til en bold. Det er, jeg selv slår ikke så mange gange til bold. Jeg står nede i defense og tager imod bold. Det er lidt nemmere at mestre, men det er alligevel ikke helt nemt. Man skal lære teknikken i starten i hvert fald. Hvad er det sværeste at vende sig til ved den her sport? Det er, at bolden gør ondt i starten. Altså, du får den jo på armene hver gang. Og det gør nok ondt i starten, men hvis du bliver ved, og efter 3-4 træninger, så gør det ondt længere. Hvad er det sværeste at mestre i fagsport? Hvad er det sværeste at gøre af de teknikker, I har? Det sværeste er nok enten at tage imod, når du får en bold fra min træner, Hans Martin. Eller når du skal stille bolden. Det er lige med at få din arm til at dreje rigtigt, eller lige placere den ordentligt, til den bliver perfekt.